Vi skal i dag snakke om industrialiseringen, som er en periode, der strækker sig fra 1870 til 1914 i den danske historie. I den her periode, der sker der en hel masse forandringer i Danmark. Danmark går fra at være et lille landbrugssamfund til at være et moderne fabrikssamfund, industrisamfund. Hele den her industrialisering, den starter med, at dampmaskinen bliver opfundet. Og med dampmaskinen, det er en maskine, som driver andre maskiner til at køre rundt. Og med den maskine kan man pludselig rejse rundt i verden på hurtigere tid. Der bliver damptog, dampskibe, og derfor kommer Danmark også til at have mere kontakt med de andre lande. Og det kommer til at have en indflydelse på landbrugssamfundet. Det gør det på den måde, at der bliver opfundet maskiner i landbruget, som gør, at man pludselig kan masseproducere mad. Man kan gøre det hurtigere. Man går fra håndkraft til maskinkraft, og derfor bliver der færre arbejdere på landet, og der kommer flere arbejdere ind i byerne på forskellige fabrikker. Samtidig så bliver der også en større efterspørgsel på animalske produkter, altså mejeriprodukter, kødprodukter, æg osv. Det gør, at man også forøger sin omsætning af de her produkter og sælger dem til andre lande. Det gør så, fordi der bliver færre arbejdspladser på landet, så flytter folk fra landet og ind til byerne, og der bliver færre mennesker på landet. Det er også noget, vi også ser i dag, og så er der sikkert en udvikling, der vil fortsætte.